Nå, vi er kommet lidt længere. Jeg har fået lagt taget færdigt. Skåret alle spær til og lægter til. Jeg har skåret sådan en plade, som er kommet ind og ligger herinde. Den går bare lige ned her forbi den vange i hver ende. Og så ligger den egentlig bare lige løs nu og bliver lige holdt op her midt på af en klods i hver side. Jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg skal lægge et eller andet stykke træ hele vejen op der, eller jeg bare skal lade den der er en lille sprække. Og der kommer lidt lys og luft igennem. Jeg ved ikke helt, om jeg skal fuge den, eller ja, hvad jeg skal. Jeg kan også skrue den op i lægterne, jo, så den sidder fast, men jeg ved ikke helt. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad jeg skal. Jeg kan også sætte nogle ting på tværs her til at holde den oppe. Så har jeg også et eller andet at skrue noget i nedenunder, hvis jeg får brug for det. Det har jeg ikke helt fundet ud af endnu. Men det ser i hvert fald sådan ud. Jeg ser den fra enderne af. Og så har jeg skåret en bundplade til her. Den passer jo sådan stort set lige i størrelsen. Der skal lige skæres lidt af her i enden. Det har jeg ikke gjort nu. Jeg tænkte, jeg ville lige have lidt, hvis det ikke var så. Det er faktisk lidt mere lige, end jeg havde håbet på. Så der er ikke særlig meget, der skal snittes til her. Og det passer. Der er lige lidt her, der skal skæres af. Men ellers så passer det meget godt. Så skal jeg skåre et stykke vinyl til, som jeg vil lægge ovenpå. Jeg regner med, at jeg bare lægger det løst, og så, altså uden at lime det, og så stifter jeg det her ude i kanten med nogle papsøm. Og så skal jeg ellers til at tænke mere over, hvordan jeg får bygget rammer op. Der skal være en ramme til at have den her redekasse i enden. Der skal laves noget vindue og dør her. Der skal også være vindue i den anden ende, håber jeg på. Og så her i den her side skal der være et hul et eller andet sted. Men lige nøjagtigt hvor det skal være, og hvordan det kommer til at passe med beklædning og det hele. Det bliver sådan lidt. Jeg tror, jeg improviserer lidt. Så det er det.